Fast eller flydende kalenderfrekvens. Når der sættes en kalenderfrekvens på et job i Nextia, og der vælges, at jobbet skal gentages, som ofte er tilfældet med vedligeholdelsesopgaver, så er der mulighed for at vælge, om frekvensen skal være flydende eller fast. Men hvad betyder det, at opgaven er flydende, eller for den sags skyld fast? En flydende kalenderfrekvens vil tage udgangspunkt i, hvornår opgaven senest blev afsluttet, når der skal planlægges en ny dato for udførelsen af opgaven. Så hvis jobbet skal udføres hver uge, det starter mandag, vi udfører det onsdag, så vil næste gang vi skal udføre jobbet være næste onsdag. En fast kalenderfrekvens er mere som en strikslærer, som insisterer på, at opgaven laves på den fastlagte dato, hverken før eller senere. Og glipper den en gang, så forbliver jobbet overskredet. Og kommer der et nyt job, vil der nu være 2 jobs, der skal udføres. Så udfører vi først jobbet onsdag, vil jobbet alligevel skulle udføres næste mandag. Udfører vi det derimod først onsdagen efter, vil der nu være 2 overskredne jobs, hvor job 1 vil blive vist i joblisten indtil det er udført, så job 2, og den efterfølgende mandag vil job 3 blive vist i joblisten. Så hvis jobbet bør gentages efter noget tid, f.eks. ved olieskifte, hvor tiden imellem udførelse er mere vigtig end tidspunktet det udføres, så giver en flydende kalenderfrekvens mening. Hvis jobbet skal udføres på bestemte tidspunkter, f.eks. ved opdatering af certifikater, udførelse af rapporter eller andre lovpligtige handlinger, så giver det mening at bruge en fast kalenderfrekvens. Så brug en flydende kalenderfrekvens, når perioden imellem jobs er vigtigst, og brug en fast kalenderfrekvens, når tidspunktet for jobbet er vigtigst. That's it.